firehjulstræk er ikke nødvendigvis kun for dig, der kører i mudder eller sand. Det giver faktisk også en øget sikkerhed for dig, som holder dig på asfalten. Det fungerer nemlig sådan, at sensorer på hjulene hele tiden holder øje med, om bilen har det perfekte vejgreb, og hvis der er huller i vejen eller der er pletvis glat, så slår den på et splitsekund firehjulstrækket til. Firehjulstræk er ikke noget, man selv skal slå til eller fra. Det er der bare, når man har brug for det. Det fungerer sammen med Hill Start Assist, som vi også kender fra de fleste nyere biler. Det er det lille hold på bremsen, der gør, at vi ikke ryger baglæns, når vi starter på stejle steder. Men systemet har også den modsatte funktion, hvilket er mere sjældent, nemlig en såkaldt Hill Descent Control, der fungerer ved at regulere farten på stejle nedkørsler. Den bremser simpelthen for dig, når det går stejlt ned ad bakke.